Se, i forhold til den der kombination af noget fra min egen historie, diverse sammenskrab alle mulige steder fra, og så fri digterisk fantasi, så vil jeg godt afsløre, at det her kapitel, det er nok det, hvor der er mest af min egen historie i. Både sammenskrabet og den digteriske fantasi begrænser sig til et minimum. 99% af det kapitel, der har jeg simpelthen skrevet nøjagtigt, hvad der skete, og præcis som det skete, uden at ændre stort set noget som helst. Og så som sagt, så er der nogle enkelte bitte små justeringer rundt omkring. Det går sådan mest på, at dels med rækkefølgen tingene skete i, og så er der nogle steder, hvor jeg sådan har, hvad skal man sige, koblet til ting, der egentlig skete på forskellige tidspunkter, har jeg så ligesom koblet sammen i et langt flow. Altså for eksempel der, hvor de hvor Paul og Valte bliver taget med smøger, og så bliver voldtaget af Hubert lige efter. Det, sådan var det altså ikke. Det var to adskilte begivenheder, men det var sådan, for at sætte den meget tydeligt op, den der kombination af at ven og fjende i samme pakke, at sådan var det, og at man kan sige, at man var en del af en kammeratflok, og samtidig så blev der altså blandt den kammeratflok, der gjorde folk altså nogle skrækkelige ting imod hinanden indbyrdes. Og det var ligesom det, jeg ville sætte meget tydeligt op, hvor jeg ligesom tog to adskilte episoder og satte i forlængelse af hinanden. Men altså, som begge to er autentiske, altså, og altså er det altså nærmest ned til sidste komma. Ikke? Altså for eksempel, at da han, pædagogen der, havde hævet fat i os, hævet os op til afdelingen, jamen, altså jeg har simpelthen skrevet ordret, hvad han sagde. Han sagde, jeg tror sgu så ikke, han tager sin cykel og stryger ned over græsplænen for at advare, de holder sgu sammen som ærtehelm. Og det sagde han. Ikke? Og det er det, så har jeg altså så bare lige taget den anden og koblet på der, som også skete, ja. Og jeg kan godt sige, at jeg glemmer aldrig det blik, da han lå der med opspærrede øjne. Den der angst, smerte og alt muligt blandet sammen i det der forfærdede blik. Og jeg ved så, at han er en af dem, der er gået helt i stykker. Jeg har en lille bitte smule kontakt med ham. Han er alvorligt psykisk syg. Altså, og nogle gange kan jeg da godt tænke på den der situation og det der blik der. Altså der kan jeg da godt nogle gange tænke på, sige mig, var det der? Var det lige præcis i det øjeblik, at noget blev slået i stykker inden i ham, så det aldrig kunne blive helt igen? Og nu har jeg tidligere været omkring noget med, det var lidt mest, da jeg var inde på at tale om målgruppe, det der med at skrive til og at skrive for. Og jeg vil sige, et eller andet sted, så skriver jeg det også for ham. For ham, ikke til ham. Han ville slet ikke kunne tåle at læse det her. Men for ham. Fordi han ligesom er et sted, hvor han kan ikke fortælle den historie. Men det kan jeg, og så må jeg jo gøre det for os begge. Men altså, for nu at vende tilbage til det med autentisk, skråstreg, selvbiografisk, og så det, der ikke er, jamen, man kan sige, det her er faktisk det kapitel, hvor jeg ligesom træder frem og fortæller min egen historie. Og hvor næsten alt er altså fuldstændig, hvad der skete, og som det skete, ned til sidste komma. Altså, se, nu selvfølgelig for at få det til at passe ind, så var der nogle ting, jeg var nødt til at justere på. Altså, jeg kunne ikke lige pludselig bare glemme Paul, og så
glemmer vi alt om Poul, og så handler det bare om Karl, vel, fordi at selvfølgelig er der en del af mig selv i Poul, men altså, Poul er jo ikke bare identisk med mig, han er en fiktiv karakter. De her ting, de skulle jo ligesom passe med den karakter, og med hans historie i øvrigt. Fordi der havde jeg jo også, kan man sige, bygget en historie op, hvor at, ja, nogen ting var hentet fra min egen historie, men en masse ting var ikke. Der skulle det jo ligesom passe sammen. Og ja, det er jo så der, jeg har måttet justere på det og lige tilpasse lidt og gøre nogle ting lidt anderledes. Og så en anden ting, det er jo så måden at fremstille det på, altså hvordan vælger man ligesom at fortælle det, og hvilke ord bruger man, og så videre, og så videre. Og der har jeg selvfølgelig, skal man sige, altså lavet mig inspirere af andre. Altså for eksempel Pouls nærmest feberfantasier der i Norge, ikke? Altså det, den der mærkelige tilstand der, ikke? Hvor man er halv sovende, halv vågen, og der kommer de mærkeligste tanker, og så sådan noget, altså det er jo noget, mange forfattere har forsøgt at beskrive, og der har jeg da altså lavet mig inspirere af adskillige, som har beskrevet noget lignende, men altså, man kan sige, altså det faktuelle i det, jamen det er da sgu god nok, altså ja, jeg blev sgu sendt på rundtur, ikke, altså, og så var der altså ham, hvor jeg bare fik lov at ligge og sove, og man kan sige alt, hele den del af det er sådan set autentisk, og jeg lå der sådan i en eller anden underlig, nærmest feberdøs, ikke, og havde underlige tanker og alt det der, ikke? Og ja, altså til trods for, at det var fjerde gang, jeg var i Norge, jeg havde faktisk lært en del om, at hvordan man manøvrerer omkring på et par langrendsski, ikke? Gennem tre foregående ture og diverse skiskoleundervisning og så videre. Men jeg kunne vitterligt ikke løbe ordentligt på den tur. Jeg væltede rundt i sneen altså, og faldt for hver 10 meter. Og altså, dengang lavede jeg jo ikke nogen kobling på det, og så noget sammenhæng i det, men senere i livet, så har jeg da tænkt, ja, det tror sgu da pokker, altså. Jeg fik stort set ikke sovet, jeg var under et ekstremt psykisk pres. Der er sgu da ikke noget at sige til, at jeg væltede rundt i sneen, altså. Så man kan sige, altså, ja, altså, der er noget, hvor jeg sådan simpelthen har taget sådan set, som det var. Men så har jeg så også altså, ligesom skulle forme og beskrive det på en måde, ikke? Altså, og så kommer, jamen, hvordan beskriver man den der underlige tilstand der, ikke? Hvor der er de her mærkelige tanker, og tror, man skal til at gøre noget, man har gjort, og tror, at man er færdig med noget, man ikke har gjort endnu, og det kører rundt, og der kører alt muligt underligt rundt imellem hinanden, ikke? Og der har jeg jo så selvfølgelig skævet til nogle af mestrene, hvordan de har ligesom prøvet at beskrive sådan nogle ting. For eksempel Marcel Prousts kæmpe værk På sporet af den forsvundne tid. Det er faktisk det allerførste, i det allerførste bind, der har han sådan en beskrivelse af sådan en tilstand. Igen kunne jeg jo altså hive mit store idol Dostojevskij frem, der ofte færdes i det der underlige mellemland, mellem søvn og bevidsthed. I rigtig mange af sine ting og i det, han har skrevet. Og noget rigtig sjovt, jeg kan fortælle dig, det er sådan et mærkeligt tilfælde. Noget af det allerførste, jeg læste, efter at jeg havde afsluttet hændelsen. Så der er altså ikke tale om på den måde at være inspireret af. Dickens er jo også et af mine
store idoler, altså ikke på samme måde og i samme grad som Dostojevskij, men altså jo, han ligger da ret højt op på min personlige hitliste. Og de fleste af hans romaner har jeg læst, og en del af dem også flere gange. En af dem, jeg aldrig havde fået læst, det var Vor fælles ven. Og den var så lige efter, at jeg sådan havde sat sidste punktum og sagt, nu gider jeg sgu ikke mere med hændelsen. Nu er det nok. Nu gider jeg sgu ikke mere. Så var det så Vor fælles ven, jeg sætter mig til at læse. Og det, der er det sjove ved det, det er, at det er nok den af Dickens romaner, der kommer nærmest hændelsen. Der er også ligesom det der med, at vi har en hel masse ting, der roterer omkring et bestemt centrum. Det er så ikke en bestemt begivenhed, det er en bestemt person. Det er derfor, det hedder Vor fælles ven. Fordi vi har en person, som ligesom er... Der er en hel masse, der roterer omkring ham, og hvor der så egentlig kører flere sideløbende historier, som ikke har så meget med hinanden at gøre. De fleste af personerne på et eller andet tidspunkt i løbet af historien, altså kan man sige, at møder hinanden. Det er næsten for meget at sige med dem alle sammen i hvert fald, at deres liv berører hinanden, men deres liv strejfer hinanden, kan man sige. Men altså det, der ligesom står som det centrale, det er, at vi har en person, som ligesom er det hele roterer omkring. Og så er der også nogle ting undervejs. Der er en person, Twemlow hedder han, som er meget optaget af i forhold til et ægtepar, han kender, som er meget selskabelig og holder en hel masse selskaber. Hvilken plads han har i deres vennekreds. Er han ligesom deres nærmeste og bedste ven? Eller er han noget fjernere? Er der en anden, der ligesom er deres bedste ven? Og det er han meget, meget optaget af. Og sagen er, at de her ægtepar, de har egentlig ikke nogen sådan nære og gode venner. De har tilfældige bekendtskaber, som er en mere eller mindre overfladisk art. Og hvor at det kører sig på den måde, at hvis de har haft det hyggeligt og rart sammen en eller anden i en halv time, så er det den person altså allerede udråbt til en nær og vigtig og sgu også gammel ven. Altså, og det er Twemlow, det er altså blevet meget optaget af, hvilken plads han har i vennekredsen. Og så for at det ikke skal være løgn, så er der en anden person, som altså vældig gerne vil have bakkenbarter, og går og er meget optaget af det, og hele tiden går og piller sig selv på kinden, hvor der altså ikke rigtig vil vokse noget frem, og går og kigger på de andres bakkenbarter, og hvordan de ser ud, og sådan noget. Og så for at gøre det helt utroligt, så er de to faktisk i slægt med hinanden. Det er for meget at sige i familie, men de er beslægtet. Og en tredje slægtning, de så har, som er, jeg nær sagt, familiens overhoved, eller hvad man skal sige. Altså, det er en, der sådan har en fin titel og et stort gods og en masse penge. Og hvor det faktisk er at stopperi i forhold til ham der med titlen og godset og pengene, at de to andre der, fattige og slægtninge, ligesom får lov at deltage i selskabslivet. Hvor det er ligesom det, der er deres adgangskort. Det handler ikke så meget om, at folk godt kan lide dem og synes, de er søde og rare og har lyst til at være sammen med dem. Så sådan nogle ting. Nå, men i hvert fald, så lige i begyndelsen af den her bog, altså der er der et lig, der bliver fundet i Themsen, og hvor at det er sådan meget det, der ligesom sætter alle begivenhederne i gang. Og Gud hjælp mig, om der ikke der er lige præcis sådan en halv febril scene, hvor en af personerne altså sidder i en hvor der er ved at køre hjem, og det hele kører rundt i hovedet på ham, og han er netop i den tilstand mellem sovende og vågen. Og det er jo sådan en helt tilfældig sammenfald, som sagt, det var altså en af de få af Dickens romaner, jeg sådan aldrig havde fået læst. Og så lige kaster mig over, lige efter, at jeg ligesom har sagt ved hende, så nu gider jeg ikke mere.